Peter Skov vil du prøve at redegøre for jeres forslag om 5.000 kroner på skatteområdet? Altså det jeg har sagt til mig selv i forbindelse med den øh, bog, øh, som kommer, og som jeg er blevet øh, interviewet til af øh, gode grunde, øh, det er, øh, har vi et problem med, at der er nogle mennesker, der øh, ikke deltager på arbejdsmarkedet i dag, som vi gerne vil have ind på arbejdsmarkedet, hvor vi i dag importerer arbejdskraft, f.eks. på Østeuropa. Og det er der jo. Der er jo mennesker i vores land, for hvem det ikke kan betales at arbejde, og, og det er en anstødssten i forhold til, at de gerne vil gøre en større indsats, men altså ikke gør det, fordi forskellen er for lille mellem det, man får ud af det, hvis man er på arbejdsmarkedet, kontra det, man får på en overførelseindkomst i det daglige. Så man skal have 5.000 kr. efter skat, synes jeg. Det kunne være 3.000 kr., det kunne være 6.000 kr., jeg har så sagt 5.000 kr., fordi med det beløb i hånden, så vil man hver måned kunne mærke med sig selv, at øh, man har det mere til rådighed, fordi man har været på arbejdsmarkedet, at man har taget afsted om morgenen, smurt madpakker, øh, man har gjort den indsats, som det trods alt er at passe et stykke arbejde. Der er noget transport, der er en del udgifter forbundet med det. Øh, til gengæld for det forventer man så også at få noget den anden vej. Og der er der altså for nogen i vores samfund ikke en tilstrækkelig guldråd, øh, og den guldråd skal man have de 5.000 kroner i forskel på at arbejde kontra at være på kontanthjælp, vil I nå frem til det ved at skære i kontanthjælpen? Nej. Øh, den metode, jeg tror, man skal bruge, når muligheden er til stede, øh, og der siger jeg, at det er ikke nødvendigvis nu og her, men det kan være, hvis der kommer en anden regering på et tidspunkt, øh, og man er sikker på, at der er tilstrækkelige midler til vores sundhedsvæsen, blandt andet, som vi gerne vil prioritere i Dansk Folkeparti. At vi så når der til, at øh, vi kan finansiere nogle skattelettelser, og det skal så være i bunden. Det skal være i form af for eksempel jobfradraget, øh, som jo er en rigtig god mulighed øh, for øh, vores samfund i at belønne dem, der er på arbejdsmarkedet. Så der vil være en guldråd forbundet med et øh, højere jobfradrag og også en øh, lavere øh, bundskat. Så hvis der kommer et øh, blot flertal efter næste valg, og I skal lave en skattereform, så vil det være jeres udspil med de 5.000 kroner. Det vil i hvert fald være noget af det, vi går efter i Dansk Folkeparti. Vi synes ikke om, at man bruger penge på at fjerne topskatten, hvis det er inden for den afdeling, der hedder skatteledelse, vi taler. Der taler vi først og fremmest for, at man sikrer, at flere får gavn af at være på arbejdsmarkedet, også økonomisk. Og der er der altså nogen der står af på grund af det økonomiske i dag, hvor vi gerne vil belønne dem, der rent faktisk vil, vil, vil deltage på arbejdsmarkedet. Og det vil I så gerne belønne med 5.000 kroner efter skat, kontra være på kontanthjælp. Altså det er noget, I vil gennemføre, det er noget, I ønsker at gennemføre efter næste valg, det er noget, I vil arbejde for? Jeg har sagt 5.000 kroner, fordi det synes jeg, det er et beløb, der er til at tage føle på, men det kunne sådan set lige så godt have været 3.000 kroner eller, eller 6.000 kroner. Det er ikke ment på den måde, men det, det, det er ment sådan, at jeg synes, der er brug for, ud fra min livserfaring, at vi belønner dem, der gerne vil gøre det gode, altså dem, der gerne vil ligge noget ind i samfundet i form af, af deres arbejde. Og der har vi en udfordring nu, fordi det er sådan, at vi importerer arbejdskraft til jobs, hvor vi egentlig har danskere, der sagtens kunne være med, men hvor det ikke kan betale sig for dem økonomisk. Men du taler om 5.000 kroner, og det skal være en garanti, siger du. Hvorfor skal det ligefrem være en garanti? Altså det er jo sådan, jeg lige øh, har formuleret det, da jeg er blevet spurgt af, af bogens forfatter. Øh, det er jo ikke en garanti på den måde, at jeg siger, øh, at hvis Dansk Folkeparti får større indflydelse efter et folketingsvalg, så gennemfører vi lige præcis det. Men det er den retning, vi gerne vil, hvis diskussionen bliver åbnet i forhold til at, øh, at øh, give skattelettelser, så skal det ske i form af ledelser i bunden, først og fremmest. Det kan være ved at hæve den skattefri bundgrænse, det kan være ved at give et højere jobfradrag, så det i højere grad kan betale sig arbejde. Men du siger, at det skal være en garanti, så er det vel en garanti, som vælgerne kan regne med, at de går efter at få gennemført, eller hvad? Nej, det er ikke en garanti, som vælgerne kan regne med, at den bliver gennemført. Hvad er garantien så værd for vælgerne? Det er noget, jeg har sagt til en bog, fordi jeg synes, når jeg bliver spurgt, hvad er en af de udfordringer, Danmark står over for os, når vi kigger 10 år frem. Så når man har det lidt længere lys på, så er det for mig at se en kæmpe udfordring, at vi har nogle mennesker i vores samfund, for hvem det faktisk ikke kan betale sig arbejde. Det, det koster at transportere sig selv til arbejde og lide de afsavn, det jo også er nogle gange, når man skal være på en arbejdsplads, det er simpelthen noget, der for mange mennesker, eller for nogle mennesker i hvert fald i vores samfund, overskygger det, der er tjent ind. Og det er, det er ikke godt for et samfund, hvis vi mangler en guldråd øh, til at udføre et stykke arbejde. Vil man som vælger kunne øh, føle sig snydt med rette, hvis der er sådan i, ikke, øh, arbejder for at gennemføre det her forslag om 5.000 kroner efter skat efter næste valg? Nej, man kan ikke føle sig snydt, øh, fordi det er ikke en garanti, jeg kan give for, at øh, hvis Dansk Folkeparti får, får magten eller får mere indflydelse, at så bliver det gennemført. Men du vil love, jeg kan love, at I vil arbejde for det? Jeg kan love, at jeg vil arbejde for, at øh, hvis øh, diskussionen bliver Startet øh, i, i efter et folketingsvalg, øh, og hvor vi har sikkerhed for, at de ting, som vi i øvrigt vil, gerne vil prioritere, altså penge til sundhedsvæsen, ældreforsorg, politi, hvis vi har sikkerhed for, at de ting er på plads, så vil vi meget gerne deltage i en fordomsfri diskussion om, omkring øh, lettelser, først og fremmest i bunden af skatten, så vi får løftet øh, den gruppe ud af vores samfund, øh, der i dag får offentlig forsørgelse, ind i arbejdsmarkedet og deltage aktivt der, i stedet for at vi skal have en meget stor import af udenlandsk arbejdskraft. Men du taler om, at man skal stille en garanti. Er det ikke en garanti, vælgerne skulle kunne regne med, at de vil arbejde for så? Nej, det er jo ikke et partiprogram eller et, en, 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 en pakke, vi lægger frem som parti. Men når jeg bliver spurgt øh, til et bogprojekt, øh, når, jeg kigger det frem med det, eller når jeg kigger fremad med det lange lys, hvad er det, der skal ske i vores samfund, når vi kigger øh, nogen år frem? Så tror jeg, det er godt, at vi har fokus på, at øh, dem, der øh, i dag holdes uden for arbejdsmarkedet, fordi de af økonomiske grunde ikke ønsker det, øh, at de bliver løftet ind på arbejdsmarkedet og kommer til at betale skat, i stedet for at vi betaler offentlig forsørgelse øh, og importerer arbejdskraft udefra. Det er det, man kan, sige, en, det kan, man kan kalde en win-win-situation for vores samfund, hvis vi får flere ud på arbejdsmarkedet der i dag holder sig udenfor. Men hvad er garantien så værd for, for vælgerne, hvis der er sådan, at du ikke vil love, at I vil øh, arbejde for at få det gennemført med 5.000 kroner? Det, den er, den, er, ikke noget værd som garanti øh, i det politiske arbejde i det daglige, men det er, det er, synes jeg, det er meget godt, at jeg får sagt, hvordan jeg ser samfundet om 10 år. Hvordan vi skal arbejde fremad mod, at det bedre betales at arbejde for den enkelte. Så vælgerne kan ikke bruge til noget? Vælgerne kan ikke bruge det som en, en garanti, hvor de kan sige til mig øh, om to år, du øh, gjorde ikke det, du skrev i den her bog, eller det, du sagde til den her bog. Men det, man kan stole på, det er, at øh, skulle Lars Løkke Rasmussen for eksempel som statsminister, efter et folketingsvalg, lige pludselig sige, øh, nu skal vi til at diskutere en skattereform, øh, så står vi på det hold i Dansk Folkeparti, der siger, øh, lad os da så lave de skattelettelser, der måske skal være i bunden i form af et bedre jobfradrag, for eksempel, så man får flere penge ud af at være på arbejdsmarkedet. I, I har jo om nogen været, været efter regeringen i forhold til at begå løftebrud. Pia Kærsgaard har fra Folketingets talerstol talt om, at regeringen begår seriemord på, på egne løfter. Og vi, i den her bog på, på side 170, der siger du også, og jeg citerer, når der ikke er overensstemmelse med det, man siger og det, man gør, så går det galt. Går det galt for, Dansk Folkeparti hvis I ikke lever op til det her? Nej, det gør det ikke. Ligesom det jo heller ikke går galt for Dansk Folkeparti, hvis ikke vi får alle vores punkter i vores partiprogram gennemført. Det er nogle pejlinger, man giver, nogle retninger, man giver for, hvad er det, vi gerne vil, hvad er det, jeg gerne vil som politiker i mit daglige arbejde på Christiansborg. Og får vi noget mere indflydelse, så står vi på det hold, der gerne vil sikre, at man får flere penge i lønningsposen ved at være på arbejdsmarkedet, frem for at være på offentlig forsørgelse. Hvad vil det koste at gennemføre det her forslag? Det er ikke noget, vi har regnet på som sådan en, en aktiv del af et forhandlingsoplæg eller lignende. Men det jeg, nok, har bare sagt, jeg har bare sagt, da jeg blev spurgt af bogens forfatter, hvordan ser du egentlig skattesystemet i fremtiden? Og så siger jeg, lad os da belønne det at være aktiv, det at være på arbejdsmarkedet, Øh, gerne med 5.000 kroner øh, efter skat om måneden. Det kan også være 6.000, det kan også være 3.000. Det er den retning, jeg i hvert fald gerne vil. Et forsigtigt gæt det er, at det nok vil koste mange milliarder kroner. Hvor skal de penge komme fra? Det er ikke sådan, at vi har lavet en beregning, der siger, at øh, hvis vi giver 5 eller 6 eller 3.000 kroner mere i lønningsposen øh, efter skat til den enkelte dansker, at så giver det så øh, de og de krav om yderligere indtægter fra statskassen eller besparelser nogle steder. Men jeg tror på, at det vil være en, en vindersituation på vores samfund, fordi vi har brug for, at flere mennesker føler sig velkomne på arbejdsmarkedet. Og i dag kan man godt sige, at vi er med til at skræmme nogen væk fra at være på arbejdsmarkedet, fordi der er for lille forskel mellem det at være et job og det at være uden for job. Men hvor er Dansk Folkeparti's økonomiske troværdighed, når I ikke anviser finansiering for sådan et stort forslag her? Nu er det jo ikke Dansk Folkeparti, der kommer med det her forslag. Nu altså du er her... jo næste, du er en, uh, gruppeformand i Dansk Folkeparti, nummer to i partiet, så det er vel Dansk Folkeparti? Jo, jeg, jeg er blevet spurgt af en bogforfatter øh, i forhold til, hvis, hvis du kunne bestemme, blev jeg spurgt, hvordan ville det så være? Og så siger jeg, jamen der er der altså den retning, vi gerne vil. Vi vil gerne gøre det mere attraktivt at være på arbejdsmarkedet end udenfor. Men burde du, så ikke også, burde du så ikke komme med en finansieringsmodel også? Nej, fordi det er ikke et, et politisk udspil, jeg kommer med, hvor jeg siger, at næste år, der vil jeg på finansloven gøre det og det og det, og det har jeg finansieret ved det og det og det. Det er en retning, jeg angiver. Ligesom når, når man skriver et partiprogram, som partier jo nogle gange gør, ændrer rundt og, og tager nye ting ind, nye idéer ind, der er, det, der er det noget langsigtet, og jeg siger bare, for mit virke som politiker, der så jeg gerne, at man, at det bedre kunne betale sig arbejde. Og det er også min erfaring, for den opvækst jeg har haft med mine forældre, at, at de kunne da sikkert have sat mere i gang, hvis de havde synes at det var mere attraktivt at, at gøre det. Men er der ikke grænser for, hvor dyre forslag man kan komme med uden at anvise finansiering? Nej, det er der i og for sig ikke. Altså, politikere, politikere er valgt til at have meninger. Når det så kommer til den dagligdags politik. Hvor man skal lave et forlig om noget, eller man skal forhandle en finanslov. Så er det klart, at hvis man bruger nogle penge, så skal man også finansiere det. Og det har Dansk Folkeparti gjort hele tiden. Det har vi gjort i 10 år, hvor vi var støtteparti for øh, en VK-regering. Og sådan vil det også være i fremtiden. Så hvor pengene skal komme fra, det, det er et åbent spørgsmål? Det er et åbent spørgsmål, og det er et spørgsmål, man må tage op. Når det kommer til, at man skal finansiere øh, en skattereform på et eller andet tidspunkt. Det ligger ikke lige for. Fordi for os at se, skal vi, skal vi først og fremmest have styr på, at øh, den udgiftspolitik, der er i Danmark, sikrer, at øh, vi også tager ordentligt hensyn til øh, velfærden i samfundet. Altså det faktum, at vi jo har dele af den offentlige sektor, der er meget presset. Øh, så det kommer efter det. Men når det så kommer, så er det, jeg siger, lad os da belønne dem, der, der gider gøre en indsats.